Katrine, der er en lille uge til DM. Du tager to heste med. Ja. Hvem tager du med? Jeg tager Cassidy. Good old man her. Han kommer med endnu en gang. Det er vores 9. DM. Det er ret sindssygt. Haft ham i 11 år, vores 9. DM. Og så tager jeg Varmus Amigos med. Young Gun, han skal ud og vise sig igen. Der er en lille usikkerhed omkring ham. Det kan nemlig være, at jeg får en plads i Frankrig på ham. Men umiddelbart så tager jeg ham med til DM også. Hvis du tager ham med, så sidste år, der blev du jo nummer 4 på nummer 1 første dag på Cassidy, og nummer 4 på Varmus i den første klasse. Tænker du, han kan komme lidt tættere på i år? Altså, det er jo svært at sige. Jeg synes, han er i virkelig, virkelig god form. Så jeg håber selvfølgelig, at han kan vise bedre form end sidste år. Det er jo kun lige et halvt år siden, skal man tænke på. Det er jo ikke længe, den gamle har fået lov til at være mester den her gang. Men jeg synes, han har udviklet sig rigtig, rigtig meget, og jeg håber, han kan være endnu skarpere end sidste år. Ja. Cassidy, han er 18 år gammel nu. Ja, det er han. Ja. Hvad så? Er vi lidt ude måske sidste DM? Altså, jeg tror måske det sidste DM. Jeg vil ikke sådan 100% love det endnu, men altså, der er jo et helt år endnu til det næste, så jeg tror, at han er 18 år, og han har gjort det helt fantastisk, så jeg glæder mig i hvert fald rigtig, rigtig meget til at ride DM på ham endnu en gang, og ride for det danske publikum. Det er altså en kæmpe fornøjelse.